Uni bliver så godt, og selvom nano det er småt, så det her vi fyrer. Nanoholdet kan aldrig stoppe, af nanoscience er vi gjort. Og selvom nakke ligner lort, så det her det er min forkløb. Vi fejrer jul på HCØ. Velkommen tilbage 4. december. Det er mandag. Vi er tilbage i skole. Men det er stadigvæk en god dag. Vi skal have smagt på en øl mere. Ja! Og det har vi glædet os til. Jeg har taget en med. Og det var sådan, at jeg tidligere på året, der var jeg sgu lige et smut. Der var jeg lige forbi et af de sydlige lande, Italien. Og dernede, der har de faktisk også udviklet bryggeriens kunst. Så der serverer de også øl. Så det vi skal have her, det er en øl fra Popular Beer. Og den hedder en eller anden. Nej, den hedder vist Popular Beer, og den er fra Ida Balladin. Balladin. Det lyder som en bistandsversion af Aladdin. Og ja, jeg ved det ikke helt. Sats og den er 99,09% italiensk, står der på den. Det er faktisk rigtigt. Det står her, det er ikke sikkert, I kan se det. Hvad er de sidste procenter? Ja, det skal jeg ikke kunne sige, men det kan være det dansk. Så sådan en litauer nede på bryggeriet gør ringen. Hvorfor ansatte vi lige armen? Derudover, så der står faktisk ikke rigtig noget om den. Den er på 6%, og dens kapsel er very scuffed. Nej, det er italiensk. Så ved man det. Hold! Det så jeg ikke, om I så, men der var sådan en lille, jeg ved ikke, helt om på. Og det er simpelthen... Den er lavet til et krus nu. Jeg ved ikke, kan vi få den hen? Man tager så meget her af. Det er virkelig svært at se. I kan få lov til at få den tomme. Den har sådan et rent hul her nu. Jeg tror, at det er en flækkelate, hvis man drikker af den. I kan i hvert fald få lov at se det, når vi har hældt. Er den sådan skarp eller nej, jeg tror, den er til at drikke af. Men den er ikke til at... Det skulle være smart. Det kan være, I kan se det nu. Nå, det er derfor, de hedder sådan noget pop. Det kan være, det er deres patentlåg. Ja. Jeg synes sgu, det ser meget smart ud. Jeg kender ikke det, når man er på festival. Og man sidder der i varmen, og så drikker man sin øl, og så får man lige en veps med. Det undgår man jo her. Ja, for der kan den ikke kravle ned. Jo, men så kan du i det mindste lige tjekke og sige goddag til den, inden du så drikker den. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og du er heller ikke tvunget til at skulle dreje den rundt, indtil du finder åbningen. Det er rigtigt, du er hægtig. Det er godt nok en sjov øl. Det er meget sjovt. Lad os smage. Prøv at se. Okay. Den har også lidt bær over sig. Ja, og sådan, men også lidt sådan pilsnermalt på en eller anden måde. Skål. Og skål derude. Glædelig 4. december. Det smager skørt. Det smager sådan lidt frugtet. Den er død kedelig. Ja, men ikke rigtig mere end bare det. Er den ikke? Jo, jeg er enig. Den smager... Den er ikke dårlig. Nej, men den smager en pilsner med et lille ekstra skud bær-agtigt. Men ikke af noget. Det er ikke den smag, jeg får. Den smager ikke af bær. En pilsner, der har stået for længe. Den smager en hvede. Synes I ikke, den smager bær? Det synes jeg. Det er derfor, man har 3 tunger til at smage. Så 2 af dem kan sige, når den ene tager fejl. Fuck ja. Nå, men er enig i, den ikke er. Den er altså ikke noget ekstra i det der. Nej, det er den ikke. Men den glider. Skal vi se, om den kan noget med en snikkugle? Det er jeg sikker på, at den kan. Det er opgraderet. Formentlig ikke. Så. Skål. I boller. Skål i julebold. Nej, det kan ikke noget. Nu smager den bare vand. Ja, altså, det siger noget, at marcipanen smager af mere end øl. Nu smager den ikke længere en pilsner, der er for gammel. Smager en ny pilsner. Ja. Du skulle have det der skud sukker, eller hvad? Ny pilsner lige pludselig.
Jeg melder mig neutral på den i forhold til Poto, vil jeg sige. I forhold til Poto, så jeg synes, der er mere øl over den, end den vi har stående på tredjepladsen lige nu. Jeg synes, den har samme vibe i sådan, at den smager af lidt underligt, stadig ølagtigt, men jeg kunne bedre lide den anden. Jeg synes, den her, den udgav sig for at være en hvedøl med bærsmag. Det var den også. Måske lidt mere bærsmag end hvedølsmag. Den her udgiver sig for at være nogenlunde det samme. Måske, vi ved ikke, hvad den udgiver sig for. Bare af flad den udgiver sig for at være en fancy øl. Ja. Altså, det er sådan en øl, som står foran dine venner og tænker... Ja, det er jo sådan en gimmick bare, ikke? Jeg er sådan en pop-tøst, står man med den. Men jeg er stadig interesseret imod de der 91% anden etnisk italiensk. Det er jo 0,91%. Du har stemt. Ja. Anyways, vi skal også have nået at pynte træet i dag. Det glemte vi faktisk i går. Og, vi har lige fået det nødpyntet inden dagens episode. Ja. Jeg mødte lige tidligere ind i dag i studiet, og så er det for at få pyntet. Vi har vist også lige noget over fra køkkenet af. Jeg vil gerne sige undskyld for i går. Det kan jeg godt forstå. Grove løjer. Sidst du sagde undskyld. Så ja. Hvad har vi der? Er det en lille martini? En kartoffel eller en... Kartoffel-martini? Ej, den ser fin ud. Er det den, der har været brugt til at holde flæskestegen lige igen, så den er kondenseret? Ej, der var jo vand. Hold da op. Det smager godt. Man kunne godt lave en snaps på den der. Du vil være undskyld, hvis du lige laver det her til en snaps. Hvad er der med dig og salt? Ej, det er lækkert. Nej, nu er det er ret salt, men det er jo flæskestegsvand, så vidt jeg forstår. Det er godt. Ja, det er godt. Ved du hvad? Undskyldningen er accepteret. Ja. Det er... Tusind tak skal du have. Det var lækkert. Ja, tak for det. Og så skal vi have pyntet det træ der. Ja, vi skal pynte træet. Jeg kan lige over med det her. Det er mig, der skal sætte et eller andet på, selvfølgelig. Og hvad finder vi her? Jeg har fundet noget, som måske... Som måske falder lidt fint med omgivelserne. Det her er en grøn julestjerne. Det er noget, hvor man skal have fjernet det her klister bag på. Julepynt med Det er en sværere opgave end først forventet. Det var skide godt, vi fik næsten det hele af. Og skulle vi ikke skulle sætte den her, og så kan vi trække den væk. Ja, og der sidder den godt. Indtil videre. Hvor er det bare hyggeligt. Hold da. Jeg kan mærke det. Vi nærmer os. 4. december. Er I klar over, hvor mange dage der er tilbage? 20 dage tilbage. Ej. Det er under 3 uger. Det er mange dage. Det glæder mig. Det er under 3 uger. Det er under 3 uger. Det er ikke mange uger. Lidt. Så er det tirsdag. Og tirsdagen, der er en hestepige. Men det glæder bare sige... Det glæder vi os til at se her i studiet. Vi siger tak for i aften. Kan I have det rigtig godt derude. Og skål og hygge jer og pas på hinanden og jeres lektier. Hey. Pas på det her. Pas på sådan. Ja, pas lige på jeres. Og så skal vi lige stå og snakke. Det er ikke huske, at vi skal stå og snakke, efter vi er færdige. Eller sådan noget. Det er også det, vi gør. Vi lader som om vi snakker. Husk, vi skal snakke. Vi skal... Hey, Hallo. I snakker. Vi skal snakke. Vi skal snakke nu.